sejlede prinsesse Vasilisa i en sølvbåd, der blev roet med år af guld. Jægeren slap sin hest løs, og selv tog han sit telt op, stillede mad og drikke frem, og satte sig til at vente på prinsesse Vasilisa. Da Vasilisa så det gyldne tag, roede hun ind til bredden, steg i land og så beundrende på teltet. God dag, Vasilisa, sagde jægeren. Kom og spis sammen med mig og smag den fremmede vin. Prinsesse Vasilisa gik ind i teltet. Hun spiste sammen med jægeren, og hun drak af tsarens vin, der var så stærk, at hun blev bedøvet og faldt i søvn. Jægeren kaldte på sin trofaste hest. Han foldede teltet sammen, tog den sovende Vasilisa i sine arme, svang sig op på hesten, og så red hjem så hurtigt som en pil flyver fra en bue. Da tsaren modtog Vasilisa, var han fuldkommen lykkelig. Han takkede den trofaste jæger og belønnede ham med store skatte. Men da Vasilisa vågnede og opdagede, at hun var langt, langt væk fra det blå hav, fik hun hjemve og begyndte at græde. Hendes smukke ansigt var så opløst af gråd, at det ikke var til at kende igen. Og lige meget hvad tsaren sagde, var hun ganske utrøstelig. Da han fortalte, at han ville gifte sig med hende, svarede hun: lad den, der har bragt mig hertil, ride tilbage til det blå hav. I havet ligger en stor sten, og under den sten er min brudekjole skjult. Bruden, den kan jeg ikke gifte mig. Tsaren sendte straks ud efter jægeren og sagde: skynd dig at ride til verdens ende, og den røde sol stiger op af det blå hav. I det blå hav ligger der en stor sten, og under den ligger prinsesse Vasilisas brudekjole. Find den og bring den tilbage til mig. Hvis du gør det, skal jeg belønne dig endnu bedre. Hvis ikke, vil det koste dig livet. Igen græd jægeren bitre tårer og gik ud til sin trofaste hest. Hvorfor græder du, herre? Spurgte hesten. Denne gang kan jeg ikke undgå døden. Tsaren har befalet mig at hente prinsesse Vasilisas brudekjole fra havets bund. Ja, her kan du se. Sagde jeg ikke til dig, at du skulle lade den gyldne fjer ligge? Men du skal ikke være bange. Endnu er ulykken ikke sket, men den kommer senere.
og rid til det blå hav. De red langt og længe, og kom til sidst til verdens ende, og gjorde hold ved det blå hav. Ved bredden fik hesten øje på en stor krabbe. Den trådte på den med sin tunge hov, og krabben sagde, dræb mig ikke, hvis du lader mig leve, vil jeg gøre alt for at hjælpe dig. Hesten svarede, under en sten, lidt ude i havet, er Vasilissas brudekjole begravet. Hvis du lover at hente den til mig, vil jeg straks blive slem på dig. Krabben råbte med en stemme så høj, at det kunne høres ud over det blå hav. Og straks begyndte havet at bølge, og fra alle sider kom krabber kravlende, store og små, i utallige mængder. Den gamle krabbe befalede dem at hente brudekjolen, og de kastede sig straks i vandet, og de gravede, og de gravede, og i løbet af en time fik brudekjolen gravet fri og gav den til den gamle krabbe. Nu fik jægeren brudekjolen, og han bragte den hjem til sig. Prinsesse Vasilissa var stadig uvillig. Jeg vil ikke gifte mig med dig, hvis ikke du befaler den mand, der har bragt mig hertil, at bade i kogende vand. Zaren befalede straks, at en stor jernkæde skulle fyldes med vand, og at der skulle fyres op under den. Alt var nu klart. Vandet kogte, så det boblede, og den stakkels jæger blev ført hen til kedlen. Nu er ulykken der, tænkte han. Og hvorfor tog jeg dog den gyldne fjer op? Hvorfor hørte jeg ikke på min trofaste hest? Og ved tanken om hesten sagde han til zaren, lad mig tage afsked med min hest, inden jeg dør. Godt, hertil giver jeg dig lov, sagde zaren. Den unge jæger gik hen til sin hest og græd bitterligt. Hvorfor græder du, herre? Spurgte den. Zaren har befalet, at jeg skal bade i kogende vand. Græd ikke, og vær ikke bange, sagde hesten. Du skal ikke miste livet. Og så gjorde den jægeren usårlig over for det kogende vand. Jægeren vendte tilbage fra stalden og kastede sig straks i kedlen. Han dykkede ned i vandet
Den smukke jæger blev nu valgt til sang. Han giftede sig med prinsesse Vasilissa, og de levede længe og lykkeligt til deres dages ende. Selvom jeg tømte glasset til bunden.